Hvis man ikke lige vidste det, så kunne man godt komme til at tro, at det her det var et loppemarked for folk, der kørte campingture. Det er det ikke. Det er vores Kamplet køkken. Vi har tømt fuldstændig, fordi vi skal til at lægge om fra at rejse 4 mand og til at rejse 2 mand. Så tiden skal gå med at få sorteret ind i, hvad det er, vi egentlig skal have med, og hvad vi ikke skal have med. Så har vi været i gang med at sortere op. I og med, at vi kun skal 2 mand afsted, er der kun 2 skeer, 2 gafler, men 4 knive, for der skal være plads til, at man kan smøre noget brød. Der er en rørske, og der er en spartel, som også samtidig fungerer til at vende diverse kødting og sager med. De er varmeresistente, de er lavet i silikone. De er hamrende smarte, fordi man laver ikke sådan nogle mærker her med diverse forskellige ting og sager, men der man bruger en silikoneting. Så har vi en tang med. Det fandt vi ret hurtigt ud af faktisk var tit og ofte nemmere, når det var, man skulle grille kød eller sejkød. Så den kan bruges mange forskellige steder. Osteskær, saks, et lille rivejern, 3 knive, og så lidt ekstra tærtøj, som kommer til at ligge ved siden af i skuffen. I den anden skuffe, måske vi lige skal sige, at Tom har en meget stor affektionsværdi i de her æggebæger, så de skal med. Og så har vi selvfølgelig teskære, negleklipper, diverse åbne ting og sager, og en æggekoger. Herover der har vi clips. Dem bruger vi blandt andet til at hænge vores, det der sørger for det vi har lavet til at passe på, at vi ikke har stænk af mad over det hele. Vi har vores lampe, som kører uafhængigt af alting. Vi har vores køletermometer måler til vores køleskab. Vi har 2 lommelygter, kuglepinde, en ekstra lighter, diverse poser, diverse krydderier og bordskåler og diverse ledninger, natlys, snapsglas og så vores vatterpas, som egentlig slet ikke skal ligge her, men som altid ender med at ligge i køkkenet på et eller andet tidspunkt. Så er det færdigpakket, eller i hvert fald sorteret op. Alt hvad vi har over i den her kasse, det er alle de ting vi ikke skal have med i år. Alt det der var på bordet for lidt siden, det har vi nu fået fordelt ned i kasser. Det eneste der ikke er fordelt ned i kasser, det er alt den ekstra opbevaring vi har. Og så vores lange lampe. De ting de kommer oven på kasserne, når de kommer ind i vognen. Vi købte de her kasser, da vi var til træf i Holland, og forelskede os fuldstændig i dem. De er fra Bocamp, og de er blevet grundstenene i vores køkken, når det er, vi pakker ind. Jeg skal nok vise en video af, at tingene er pakket ind. Fordi de passer perfekt i et Kamplet køkken. Hvis man så skal kigge på, hvad vi alle sammen har i, og så tager den, jeg tror vi starter med den her kasse herovre, og så tager den kasse for kasse. Så har vi her en myggelampe, en mini-hakker, en toiletrude, som kan hænge, AliExpress det bedste, og et grydesæt. Vi har valgt grydesættet, der hedder Stone 22, og det har vi valgt, fordi vi er en stor familie, som laver meget meget selv, og som samtidig også godt kunne tænke sig, at når vi laver mad, så er der mulighed for at koge pasta, uden at skulle til at spekulere på, hvor pastavandet skal smides hen bagefter. Så vi har en stor gryde, som man kan koge pasta i, med sin siddende i, så det er bare at tage sin op.
og så har man drænet pastavandet. Og så er der en mindre gryde, og en lille gryde, og en lille pande, og et låg, og en lidt større pande, og så et håndtag til, som kan bruges både her, og som vi også bruger til vores omnier. For at kunne pakke dem i kassen, så skal de pakkes lidt anderledes. Sådan. Og så er der plads til dem op i kassen. Den skal ikke deri, den skal i køkkenet. Så har vi Toms hjemmelavet sikkerhedsdingenot til, når det er, at vi har vores solsejler op og stå, sådan så det er, at der ikke kan samle til vand på solsejlet. Og diverse forskellige stropper, som også er vigtige. Og lidt pakningstape og så videre, sådan så det er, at vi ligesom er klar til enhver ting, der nu end skulle være. Alt det kan være i kasse nummer 1. Kasse 2, der har vi resterne af de her tingester til at ligge imellem vores gryder. De ligger her, fordi vi på nuværende tidspunkt ikke lige helt har nået at få de nye gryder sat i gang. Vi har bestilt et nyt sæt Stone 22, fordi gryder og rumænske landeveje har været en lidt dårlig kombo. Det er også en af grunden til, at vi har investeret i dem her. Derudover så har vi vores vandkedel. Den fylder ikke ret meget. Vi har med vilje valgt en, hvor der man nok kan slå håndtaget ind. Så det vil sige, du får begrænset fylde. Kan du ikke hjælpe mig, Tom? Når den er pakket ud, så kan du have 0,6 liter i. Når den er pakket sammen, fylder den ingenting. Så har vi det bestik, som jeg viste, vi også havde med før. Det tatøj, vi havde med. Der har vi det, som er for stort til at ligge i skuffen. Det ligger her. Så har vi 2 kopper. Almindelige kopper. Vi har gået efter et sæt, hvor det er, at der ikke er lukket for neden på koppen. Og det har været en bevidst beslutning, fordi det så er mere stabelbart. Så har vi en meljævner, eller flødeskumslaver, eller hvad man nu end har lyst til at bruge den til. Den er også fast inventar. Den fungerer også som målebøtte, hvis der er noget, man skal måle ud til. Så har vi en lille håndterbar ting. Hvad fanden kalder man sådan en her? En grydelap-ting. En grydelap-ting. Det er godt, jeg har en med, som er assistent på sidelinjen her. Til vores omnia, fordi omniaen godt kan blive ret varm. 2 vinglas. 4 drikkeglas. Pro-tip. Man kan købe mange gode, fine, dyre drikkeglas. Man kan bare købe de billige fra Netto, som bliver solgt som engangs flereanvendeligt glas. Det er også dem, vi bruger som snapseglas. De vejer ikke ret meget, så hvis det er, man er udfordret på vægt, så er det her et nemt sted at få sparet på noget vægt. De har også nogle tallerkener, man kan bruge, som heller ikke vejer ret meget, og som også er i genbrugsmateriale. Som man nok godt kan bruge til, eller få til billige penge, hvis det er, man lige skal have startet ud. Så har vi vores termokopper fra Camplet, som vi er super glade for, fordi man både kan drikke af dem, hvor de er lukket, men de har plastikkant for oven også, så det vil sige, at man kan bruge dem som en almindelig kop. Så har vi vores hængestativ. Det er til grøntsager og hvad man nu ellers sådan lige får samlet sammen. Jeg går og kigger lidt efter et letvægts udgave af det. Det er ikke lykkedes mig at finde, så det er den her indtil videre. Og så er der 2 dip, 2 frokost og 2 flade tallerkener. Og så den sidste kasse, som jeg tænker kunne være interessant. Der har vi vores 2 garderobestænger, som vi altid har med. Så har vi Uno, og vi har et kortspil, som er lamineret. Vi har 2 kroge, som kan hænges op på siderne af kampletten.
Vi har vores lampe til hen over bordet. En ekstra forlængerledning. Vores LED strips, som kan hænges op. Dem har vi 2 af. Så har vi de her citronspiraler. Jeg ved sgu ikke, hvad de hedder ellers. De hedder et eller andet med limon. Til når det er, vi er i myggeområder. Og så har vi vores Omnia XL, som vi købte, fordi vi var mange afsted. I stedet for at nøjes med den lille, som vi også har. Vi har valgt ikke at nedgradere til den lille igen, og det har vi, fordi den her den er med slip-let, og jeg er doven, og jeg gider ikke stå og skrubbe på den lille. Og så har vi silikoneindlæg ved siden af os. Men det var det, vi havde i den her kasse. Der er stadig plads, så hvis det var, vi nu fandt ud af, at der skulle flere ting i, så kunne vi faktisk godt få det. Næste video, der tænker jeg, at vi kigger lidt på, hvordan det er, vi pakker selve kompletten. Der er en kasse, jeg ikke har vist frem endnu. Og det er vores opvaskebalje. Og det er egentlig fordi, der er kun de ting i, som altid ligger i lige nu. Der mangler stadigvæk at blive pakket klude, og der mangler at blive pakket viskestykker. Og hvad der nu ellers sådan kunne komme af ting og sager, man tænker skulle med i køkkenet. Så er skufferne kommet på plads. Tingene er kommet på plads i skufferne. Det her, det er skuffen nede under selve komfuret. Når vi kører med den, så lægger vi viskestykker henover, så vi på den måde kan sørge for, at tingene bliver holdt på plads. Det her, det er en anden skuff. De kasser, jeg har fundet her i Netto, passer perfekt ned i til at kunne stille til der, man får udnyttet kassen hele vejen igennem, eller skuffen hele vejen igennem. Og så herovre ved siden af, jamen, der plejer vi at have sådan noget som alufolie og sæbe, og hvis vi skal have håndspil og sådan noget med. Så det var de 2 skuffer. Selve køkkenet, der har jeg været så umanerlig åndssvag at få lagt klar film hernede i. Det kan jeg ikke anbefale, fordi det ser aldrig pænt ud. Jeg skal lige have fundet noget andet skridlet, som måske er knap så nemt at faktisk skidt imellem. Men i skuffen lægger vi allerførst vores 3 skærebrætter. Så har vi kasse. Stående her. Så har vi en opvaskebalje. Stående her. Der skal man lige ret til, når man har sat opvaskebaljen ind, fordi ellers så kan man ikke lukke hængslerne. Så har vi en kasse mere stående på den anden side. Og endnu en kasse stående. Og se, så kan man jo sige, teknisk set, så ser det ud, som om vores køkken er fyldt op. Og at der er mange ting i. Men nej, vi fortsætter. Vi har vores lampe, som vi har hen over køkkenet. Den hører til herinde, og det gør den simpelthen, fordi den er for lang til at være i alt muligt andet. Så har vi vores vanddunk, som ligger herover. Så har vi vores hængeskabe fra Isabella, som vi altid har med. Dem har vi 2 af. Og der ved jeg, der kan ligge i hvert fald en her. Alt efter hvor meget der er puttet i, kan der nogle gange ligge 2. Så har vi de store BoCamp, som passer med, at der kan være omkring 12 sodavand i, eller hvad man nu end har lyst til at bruge til. De kan også klappe sammen, så dem kan man tage. Lige nu er de andre ikke pakket ordentligt, så kan man lægge dem ind her. Vi har ikke lige helt bestemt os for, om vi skal have 1, eller om vi skal have 2, eller om vi skal have 3 med. Så har vi vores Isabella catch-all, som vi plejer at kalde den.
hvor det er, man kan have toiletpapir og hvad man nu ellers får slæbt med hjem. Og vores andet hængeskab fra Isabella. Og vores scrubber, som er vores opvaskemaskine. Nej, vasketøjsmaskine, når det er, vi er afsted. Fungerer via håndkraft. Og det her, det er en stænkdug, jeg har lavet, som jeg hænger op bag ved køkkenet. Forestil jer, at teltet er der. Så vi undgår at få stænk på sovekabinen i så vidt omfang vi kan. Og stænk på selve teltet, når det er, jeg står og steger med. Alt det her kan også være nede i kampletten. Og nu kan det godt være, at jeg lige fik pakket forkert med den første kasse her, men lad os se. Når man har 2 hænder, ser det lidt pænere ud. Så. Og så er man i gang med at lægge den sidste ind. Og så kan man sige, så har vi stort set pakket alt det, I så på bordet for lidt siden. Hvis vi skal være sådan helt gennemsigtige i, hvad vi har sorteret fra. Så plejede alt det her også at være en del af kompletkøkkenet. Men det har vi brug for på vores ture fremadrettet, så det er ikke kommet med den her gang. Nu er vi i gang med gaskassen, og hvis vi sådan lige skal tage den helt store gennemgang af, hvad vi indtil nu har haft i gaskassen, den trængte også lige til at blive kigget igen. Så må vi jo sige, at vi har vores grill fra Kadak, som vi er super glade ved. Der ligger en pizzasten her i, som jeg tænker bliver taget ud, fordi vi har aldrig nået at bruge den endnu. Så har vi en blæser. Den har vi haft med for at sikre, at vores teenager i sovekabinen ikke gik til at varme. Så har vi vores ledning til strøm. Så har vi lige købt en palerpande, som vi på en eller anden måde skal have fundet plads til, som passer sammen med Kadak-grillen. Så har vi de resterende stænger til kampletten. Det her, det er primært ben og midterstang, der ligger i den her. Man må ikke gå ned på de bedutter, så der er ekstra snore, og der er ekstra spænding, og der er alt muligt spændende, som man kan risikere at mangle, og som vi på et eller andet tidspunkt har stadig manglet, og så købt ekstra hjemme af. Der er pløkker, 2 slags, alt efter hvilken slags underbund vi har. Der er vores myggefront. Der er en måtte, som vi kan lægge i starten af teltet. Der er vores vasketøjstativ, som kan sættes bag på ved gaskassen. Og så er der vores klemmer. Og de har en pose, som er særlig speciel, fordi den er syet af resterne af min brudekjole. Så har vi fødder. Tom er lige stukket af, fordi han fik lige en åbenbaring i, hvordan vi kan få de her fødder til at sidde ordentligt. Så er der de her, jeg ved ikke, hvad man kalder sådan nogle pinde, men vi har nogle ruller på teltet, som vi kan sætte vores køkkensejl fast til. Så til dem skal vi bruge dem her, så de er også med. Så er der en forlænget pløk optrækker, som vi har fået foræret af en god campingven, som desværre er bortgået. Det er ikke en rigtig komplet, hvis ikke der er vi det før med. Regnslag. En ekstra regulator. Til vores køkken, der har vi skiftet over til, at vi kører med de små dåser. Så derfor så skal vi selvfølgelig have dem med. Det har vi, fordi vi rent faktisk skulle spare rigtig mange kilo. Jeg gør det på den måde. Så har vi her en lampe, der kører på batteri. Og den tænker jeg ikke kommer med for eftertiden, men det var et forsøg. Så har vi, det kan jeg ikke engang se, hvad det er, vi har her. Nogle spændbånd til, når det er, vi skal have noget oven på kompletten. Nogle flere stropdæmser. En ekstra ledning. En pose til, hvis det er, vi skal ud et eller andet sted, og der er bot. Den tænker jeg heller ikke kommer med mere.
ekstra skraldeposer. Stormpløksæt. Og en ledning, som heller ikke kommer med lys. Nok et regnslag. En omformer. En flytoptrækker. Raid, eller som vi kender den, Kill Every Goddamn Motherfucking Bug Spray. Det var sådan, vi fik den introduceret, da vi købte den første gang i Kroatien. Så vasker vi jo tøj i hånden, så derfor så har jeg altid noget vanish med, og det har jeg for at være sikker på, at jeg kan tage pletter. Noget rengøringsmiddel til vores køkken, særligt komfuret. Noget ekstra reb, en mukkert, noget mere reb. Det var den ledning, vi viste for lidt siden. Den næste del er fikste, nemlig gaffatape. En del til kompletten. Fordi vi er stadig i 3 uger, så har vi mange gasflasker med. Og diverse andre stænger og sager, som også hører til. Nu hvor Tom er taget på eventyr, og ikke rigtig lige kan mere her lige nu, så tænkte jeg egentlig lige vil vise lidt omkring de her håndklæder, som jeg egentlig snakker om, man kan spare rigtig meget vægt ved. Det her, det er vores helt almindelige håndklæder, vi bruger herhjemme. Fra Jysk. Og det er helt almindelige badehåndklæder. Der er 4 styk. Hvis man tænder og prøver at putte dem i. Hvis jeg kan få den til at stå stille. Så vejer den her vejer 770. Jeg tror den her er et nummer mindre. Så er vi på 1277. Så har vi lige en anden type her. Så er vi på 1762. Det var 4 håndklæder, og det var 2,2, næsten 2,3 kilo. Det er de almindelige håndklæder. Og læg lige mærke til, at der er 4, vi taler om her. Hvis man skal afsted hen, hvor det er, man også skal komme til at bade, så kan man meget hurtigt komme op og skulle bruge flere. Så tager vi vores mikrofiberhåndklæder og lægger ned i. Det var et. Det her det er faktisk et badelag, så den er på størrelse med, eller den er så stor, at man kan ligge på den. 324. 2, lige et nummer mindre. Så er vi på 780. Så er vi på 959. Så har jeg endda også et tørfingerhåndklæde, vi kan putte oveni. Så er vi på 1000 kilo. Nej, 1000 gram. Og vi har dermed halveret vægten. Vi har også gjort noget markant i forhold til størrelsen, når det er, vi skal pakke. Fordi det har også en betydning, når man har begrænset plads. Så er der en markant forskel på, om vi skal pakke den der stak, eller om vi skal pakke den der stak. De her håndklæder har vi købt i Kroatien, og nu har jeg lykkeligt glemt, hvad det er, butikken hedder. Men jeg skal nok lige sørge for at linke til den. Den er online, så man har muligheden for at kunne finde den online. Jeg tror nemlig, jeg har fået pillet alt, hvad hedder prismærker ud af, fordi de er træls ned her. Skal vi se, om den bliver afsløret. Decathlon. Så de her håndklæder, de er købt i Decathlon, og de er faktisk ikke særlig dyre. Når man skal mange af sted, så er der også noget med at få pakket, sådan, så det er, at man ikke får slæbt mere med, end hvad man har brug for. Og så kan man altid definere, hvad man har brug for. Det er jo forskelligt fra person til person. Herhjemme har vi haft den regel, at man har en hummeltaske. Og i den hummeltaske, der skal alt, hvad der hedder sko og tøj, kunne være i. Og hvis man har planer om, at man skal købe tøj, når man er på ferie, det plejer vi at gøre ret meget i, det her med at købe nye t-shirts og nye shorts og sådan noget, når vi er på ferie. Jamen, så skal man også kunne planlægge med, at det skal være her i, og så skal man tage mindre med hjemmefra. Vi har en meget specifik pakkeliste for, hvor meget tøj man må tage med, og det er egentlig for at holde os alle sammen i ørerne om ikke at få
skabt en masse ekstra kilo på noget, vi ikke får brugt. Det samme gælder, at alle får en taske. Det her det er bare lige min mands taske, lige har fundet frem. Men både jeg og børnene og Tom har en taske, der svarer til det her. For børnenes vedkommende, så hedder det, at alt, hvad der hedder legetøj og så videre, det skal kunne være i den taske. For vores vedkommende hedder det, at alt, hvad der hedder elektronik og andet spændende og sådan noget, der skal kunne være i den taske. Så det her, det er vores personlige taske, og den måde, vi kan sætte personligt præg på. Og man skal ikke fylde tasken mere, end man stadigvæk gider at sidde med den ved benene, når det er, vi kører afsted, fordi den skal være inde i bilen. Nu her, mens Tom er i gang med at ordne alt det indhold, vi har i gaskassen, så tænker jeg lige, at jeg vil slå et slag for de her tæpper. Det er markisetæpper fra DCT, som Tom faldt over på et tidspunkt, og deres egenvægt er sindssygt lav. Man kan få dem i forskellige størrelser, men vi har hørt, at de små størrelser muligvis er udgået. Vi vil ikke lige hænges op på det. De har 2 tæpper, et til forteltet og et til, selve kampletten. Det ene var lidt for langt, så der har vi kortet af. Men vægtmæssigt, Tom, hvor mange kilo er det, vi har sparet på tæpperne? Bare ved at skifte over til dem her. Vi gik fra, hvis jeg ikke husker forkert, så lige knap 16 kilo til lige over 3. Så det er ret mange kilo, man får væk, også selvom de så til gengæld så fylder lidt mere, men altså det lærer man at leve med. Ikke til 3, til 5 kilo. Okay. Vi sparer 8 kilo, sådan der. Vores campingbord har vi også valgt ud fra letvægtsteorien. Det her, det er de Isabella-bord, som vi lige nu bruger til aflægning. Det har vi haft med nu her, hvor det er, vi har været afsted som familie. Vi har lige skiftet bord til WeCamp. Til WeCamp, ja. Fordi det er lige et nummer mindre, og i forhold til det, vi havde brug for, så synes vi, det passede os bedre. Vi har været i gang med at ordne en gaskasse, eller det vil sige, Tom har været i gang med at ordne en gaskasse, og jeg har været i gang med at sy lidt poser. Så jeg tænker, Tom kan fortælle lidt om, hvad det er, vi har liggende i gaskassen, når vi skal afsted. Jamen, for at starte fra en ende, så vi arbejder med dig. 5 kilo letvægts gas. Så har vi 4 små gas, som vi bruger til komfur og til grill. Og den store, den bruger vi til køleskab, for vores køleskab kan køre på gas. Ned under de her 4, som vi har her i, så har jeg 3 mere fyldte flasker hernede af de små. De her, jeg ved ikke huske, 430 gram, tror jeg det er. Så har vi tørstativ. Så kommer den kassen også ned. Så har vi tørstativ. Så har vi vores måtte til uden for døren. Vi har stormpløkker. Så har vi klemmer til vores tørstativ, så vi kan få hængt tøj op. Og det er altså pasgram. Så har vi støtteben og midterstang og så videre, som hører til kampletten for at slå op. Herude der har vi kabel til strøm. Så har vi vores mygge front. Så har vi kattergrillen plus en ekstra pælgepande. Ja. Så har vi til solsejlet stænger plus ekstra stropper og diverse, blandt andet vaskemidler og så videre. Vi har vores hammer og vores pløkoptager i kassen nedenunder. Diverse, og det er sådan noget som en ekstra gasslange, hvis det skulle blive utæt. Vi har noget tovværk af forskellige art, en ekstra gasregulator, lidt mere. Altså det er sådan nogle ting, som man siger, det er sådan noget, man kan risikere at komme til at skulle bruge. Så har vi vores 3 poser. Det er en med de røde pløkker i. Så har vi en med diverse reservedele. Det er sådan noget som til telte. Ekstra barduner, ekstra elastiksnore, ekstra de her barduner, stropper man kan skifte, beskyttelsessætter, alt sådan noget, som man kan risikere at gå i stykker, så man har noget ekstra med. Og i den nederste kasse, der har vi bare stålpløkker. Så det vil sige, at nu er vi stort set klar til at tage afsted på ferie. I hvert fald i køkkenet og i gaskassen.
Vi vil rigtig gerne have lavet plads til, at der også kan være vores kuffertrum og vores faste bund, at der også er plads til de dele. Det skal vi lige se, om vi kan få hen. Simpelthen fordi vi ikke vil have det ind i kampletten, når det er sjaskot. De kan sagtens folde, så ligge her ovenpå. Det er der plads nok til. Man kan sige, at det er en prioritering, om man vælger at sige, at vi skal have gassen med. Nu skal vi til Moldova, og vi aner ikke, hvordan campingpladserne er i Moldova. Så i år tør vi ikke prioritere at gå efter pladser, der er til el. Så derfor så har vi brug for den her, hvis det er, at vi skal have køling på vores køleskab. Hvad skal jeg sige? Vi har i ret lang tid været i gang med, eller altid haft sådan en her med til at stille vores køleboks på. Vi har sådan en absorptionsboks, der kan gå på gas. Og det er rart at have et stativ, den kan stå på. Nu har Tom opgraderet vores stativ. Du må selv lige fortælle, hvad du har lavet, Tom. Det er ganske simpelt, for jeg har købt 3 helt nye stativer. Skilt de 2 af, sådan så jeg kan indstille alle 3 ben, i stedet for kun 1. Normalt så er det kun det ben, der kan indstilles. Det vil sige, at så, hvis den står og vipper, og det er meget ujævnt, så skal du have sten ind under de 2 der og indstille den der og så videre. Det er pisse. Så nu har jeg købt 3 ens stativer, slagtet de 2 af dem, og nu har jeg 3 indstillet i ben. Det vil sige, at jeg kan altid indstille. Når det er, vi er afsted, så hvis det er, vi kører på gas, særligt hvis vi kører på gas, men også hvis vi kører på el, så vil vores absorptionsboks gerne stå ret meget i vatter. Hvis ikke den står i vatter, så vil den ikke lige helt sådan, som den skal. Den skal stå i vatter, ellers så kan den ikke køle. Så bliver den bare mærkelig. Så vi har haft et stativ i mange år, og vi har fidlet rundt med at få sat sten under og sat ungerne til at ordne ting. Men nu hvor vi ligesom havde muligheden for at gøre noget, så valgte vi så at sige, jamen det gør vi. Og det er ret meget, man kan indstille. Ja, den er ret dygtig. Så på eftertiden, det er nemmere at få tingene i vatter. Hvad koster et stativ? Et stativ koster... Et stativ koster 150 kroner. Så det her så koster 350. Alt er slået 450. Ja. Fordi det har slagtet de 2 af dem. Og man kan sige, hvis man ikke ligger og kører til mærkelige steder, sådan som vi gør, så kan det godt være, at man kan nøjes med et stativ. Men så er det kun for os, ben, der kan indstilles. så er det super fedt, at vi nu har den her mulighed.